Jo, hvad så alle sammen? Jeg står lige nu på mit værelse, så vi kan se. Jeg har en taske her, og jeg har en taske her. Det er min håndbagage, og det er mit, hvad er der egentlig? Der er noget tøj, der er noget gear, og så er der en bærbar deri. Jeg skal have en masse ting med til København, fordi der er GG Festival, og jeg tænker lige, at jeg starter vloggen ud i her om morgenen, eller... Det er næsten morgen, kan I ikke se det? Der er lysen for sådan noget, det er næsten morgen. Ej, klokken den er lige nu, snart 22. Dagen før jeg skal afsted. Det er faktisk onsdag i dag. GG Festival, det starter først fredag. Men det er fordi jeg tager til København i morgen, fordi det er der var det billigste fly. Og så tager jeg til København der. Så henter mine bedsteforældre mig, og så sover jeg hos dem indtil fredag morgen, hvor jeg så tager afsted til GG Festival. Så jeg tænker ligesom bare lige, jeg vil lige introducere vloggen her og lige starte dagen ud, eller starte vloggen ud med ligesom at forklare, at jeg er packed and ready. Men jeg skal nemlig hen til en af mine veninder i morgen tidlig, fordi hun tager nemlig på ferie her med et par dage. Så imens jeg over til GG Festival, der tager jeg på ferie, så er jeg lige henne og følger til hende og sådan noget. Og så efter det, så smutter jeg afsted til lufthavnen. Så that is pretty fucking nice. Og jeg håber, I vil følge med i den her vlog fra GG Festival af. Der kommer andre YouTubers, selvfølgelig dem fra Gunsway. Der kommer en masse nice YouTubers, som jeg glæder mig utrolig meget til at møde for første gang og igen. Så men i hvert fald, jeg håber, I vil kigge med. Og så ses vi egentlig bare i morgen, tænker jeg. Det er Casey Neistat. Jeg er nødt til at lave Casey Neistat, når jeg har et Casey cam og en Casey tripod og en Casey mic måske, tror jeg. Jeg har i hvert fald Casey objektivet. Det fandt jeg ud af i forgårs. Jo, hvad så guys? Jeg starter lige vloggen ud her. Jeg er lige på vej over til min veninde her, og jeg har lige set en Tesla, så jeg er også i hasseris. De har godt nok ikke råd til det herude, fordi de ligesom valgte at bruge alle pengene på dyre og dyre hus og sådan noget, fordi husene herude var expensive. Hvad så vloggen? Jeg skal vlogge for lanet i. Lige var over og hente noget sonne og noget frokost slash morgenmad, fordi jeg fik kun nogle jordbær, og så var jeg rimelig sulten. Og du var bare ved at falde ud. Du ved godt, dyreseks, det er ulovligt i Danmark, ikke også? Jo. Du er lige afvist. Grov afvisning, Asti. No fucks given, man. Er det fucking MGP? Ja. Fuck godt. Og oh, MGP, mand, det er så godt. Det kan jeg ikke. Hvad? Jeg er så grej. Du har jo lavet været vloggerkongen før, jo. Nej, jeg har ikke. Ja, det er virkelig så mærkeligt. Hvordan skal man overhovedet holde den? Skal man så stå sådan her? Hey, gutter, er den zoom ind? Det ved nej, jeg ikke. Nej, det er den ikke. Den er så langt, den kan komme. Hvad så? Jakob, Jackstar. Jackstar. Vlog. Vi har lige noget kapelser. Kan man egentlig ikke zoome ind på det? Sådan. Så er vi der. Ej, nu er den alt for meget zoome ind. Jeg zoomer ud igen. Ej, jeg tror, jeg gør det. Jeg kunne godt blive på vlogger. Nå, men vi skal til lufthavn nu. Og smid mig af. Juhu. Og så er det bare lige med, hvordan man slukker den igen. Passengers traveling Scandinavian Airline 1218, please go to gate number 1. Yes. Jeg er inde i lufthavnen lige nu. Jeg visker, fordi jeg gider helst ikke at være akavet, så... Men pretty good, jeg skal vente her en time, så tænker nok, at jeg lige sætter en film på min mobil eller et eller andet. Det finder ud af. Jeg skal lige tjekke, om der er wifi, men ellers så er good to go. Kom igennem gaten. Så bare lige her venter. I was thinking that maybe when you get back, you could come with me. Fuck work, fall in love right now and spend all our money. Jump with me. Jump with me. I've been feeling it buzzing in my fingertips. Så er jeg havnet i Kastrup Lufthavn, og jeg skal ind og have min bagage nu. Fordi der har jeg alt mit lort i. Og jeg håber ikke, der er noget, der smadrer, for så bliver jeg sur. Og så er jeg tøjet hjem. Men det gør jeg alligevel. Så... Nu siger det til omkring 30 minutter, så det er delvis trip, men sådan det. Jeg skal vente. Jo, hvad så allesammen? Vi laver lige en foot intro her, sådan uden tøj på. Jeg har underbukser på. Slap mig af. Jeg træner og sådan noget. Det er bare vand. Rolig nu. Vi skal til GG Festival i dag, og jeg skal lige have noget... Jeg skal have bad, skal have noget morgenmad, skal have noget tøj på, og så skal jeg måske ud og hente YOLO TV ud på stationen. Det klokken er nemlig 11 lige nu,
og han kommer først om 3 timer, så jeg ved ikke helt, om vi kan time det, eller om jeg er der før tid, men så ellers så tager jeg lige ud på stationen og henter ham og så videre. Men turen går til GG Festival i dag, og vi er rimelig close i forhold til i går, så følg med. Jeg siger, at vejret her, det er noget af det sygeste. Åh, shit, mand. Får du se det her? Jeg tror lidt, der er et eller andet. 25 grader, hvis jeg ikke er helt gal på den. Åh, jeg skal lige prøve at tjekke. Det er så i Vadum. Der er så varmt der. Der er så 18 grader i Vadum. Ved du hvad, jeg siger ikke også, kan drenge. Mit ur og min telefon, det er den perfekte kombination. Ved du, jeg stod ude på Hellerup station i går, hvor det var, jeg sådan var ventet på mit tog. Og der gav den mig en oversigt over alt. Den sådan forsinkelser, togtider, vejret, alt der nærmest var. Samt mit ur, det gav mig også lige update på det. Det er fucking nice. Legit. Best kombi, Samsung Gear S3, not sponsored. Og OnePlus, det er egentlig bare en Android-mobil i det hele taget. Men en Android-mobil, den er fandme lækker, fordi den giver en update, så den ved, hvad du laver og ved, hvor du er. Det er lidt halv-creepy, men det er satme lækkert. Hvad hedder det, farmor? Der var lige en, der skrev til mig på Snapchat, ikke også? Ja. At, eller sendte sådan videresendt en Snapchat. Til dig. Ja. Ja. En tøs, der også var i Aalborg Lufthavn. Som der åbenbart så mig i flyveren. Hvad skulle der være sket? Sådan er det ved at være en børn. Så lidt stalker-agtigt, men skud til Ida. Så er vi ankommet. Det er sgu da et nus og lille kæm, du har der. Ja, er den ikke meget sød? Og sådan en fin lille trapper. Ja, ja. Hans, den er jo pels. Det er fordi, jeg aldrig har mindreværdskompleks, så det er jo derfor. Det er fordi, min panda. Panda. Men ja, jeg er i gang med at sætte mig selv op her, og jeg tror, jeg skal over og hente Jolo snart, så gider bare helt over på hovedbænken. Vi skal stå der i 2 timer. Godt, det gør også. Hvor er mest det bagerst? Er det... Det er min homie Thomas. Det er Thomas, det er Thomas. Men han er sgu ikke så blå mere. Du må godt hoppe op i ham, hvis der er. Ej, jeg ved, er det ikke lidt? Jeg ved, du er into sådan noget. I know that. Altså, at være inde i Thomas. Ja. Det lyder godt nok som en oplevelse, man kun får lov til at prøve en gang. 2 gange. Pun intended. Og herinde... Hvorfor laver de ikke et drifting game med tog i stedet for biler? Hvis vi kommer med, så har vi gæks. Så vi kan bag til dig. Flottig. Ej, det er flot den der. Er det den nye ATV'er nu? Jeg kan se, at det er Geeks Chance, der ligger her. Det er ATV'en, han kommer på, eller hvad? Nej, det er, han er kommet, ja. Jamen, det er ATV'en. Ja, ATV'en. Ja, men det er den der. Og Maja kom på den der. Jomfru! Optaget overhovedet. Det gør du. Bare sådan en ordentlig YOLO-vlog. Bare stå og være akavet og bare lave nogle mærker. Nej, jeg skal bare lige teste det. Bare sådan en YOLO-TV, hvad han laver i YouTube. Så bare... Hvad med autofokus? Er det sådan... Ja... Skal vi lige teste den her? Bare lige... Så er fokusen sgu da næsten lige... Skal man skal ikke kigge derover, så ligner man bare en kæmpe tegning. Man skal kigge sådan lige... Det gør du ikke, Anders. Prøv at høre, hvor flabet han er, guys. Det er min geister, der. Halvdelen ved sikkert ikke engang, hvem du er. Det er Alexander Husum. Mit navn det er... Med billige sko. Godt wide. Det er fandme 7-14. Sensoren er jo så mindre. 7-14 er mindre sensor, men det er en meget mindre sensor. Jeg tror, det er det samme. Det svarer sgu nok til det samme. Hvad for noget? Som min. Hvad er sensoren på den? Hvad er det for en sensor, der er i ved? Det er en Micro Four Thirds. Og Micro Four... Ja, jeg kunne faktisk også se det på objektivet. Det er det samme, der er på min... Jeg springer den her bums i hovedet af, ligesom i Turbo. Så den er bare sådan en green screen effekt eksplosion inden. Please do. Den her bums i hovedet af, ligesom i Turbo. Ja, det er egentlig der. Det ligner bare som en død bil. Det er bare nice, når man skal vlogge, og der er så copyright musik i baggrunden. Det kunne ikke blive bedre. De er nødt til at fyre noget royalty-free music på det anlæg der. Men jeg er gang med at sætte det. Så det er voldt lækkert. Jeg er næsten færdig. Så let's put it good. Yo, vloggen. Jeg er på vej over på hotellet. Vi skal tættere på hotellet. Hvor det er, vi skal lige tjekke ind og sådan noget. Skal vi over tjekke ind? Yes. Yes, baby boy. Og vi har sat stream op, men jeg har et lille problem med kameraet, fordi det kommer lidt flimmer i det. Jeg håber, jeg kan fikse det, eller så må vi sgu overleve med det, fordi så er det rimelig røv, at jeg tager alt det her med for ingen verdens skyld.
Vi overtager lige Texas Stream. Splaytubers. Lol. Der er mange mennesker. Shit. Lad os give bukserne lige nu. Nice. Okay, der regner lige nu, så jeg kan desværre ikke tage med over på hotellet, men det er ikke kun Angre Maj og Amdi, vi skal nemlig sådan... Det skal du heller ikke sige, de skal bare ikke se det heller. Vi skal tjekke ind. Nå, ja. Ja, vi skal tjekke ind, ja. Okay, jeg var lige ude hen med kamera ude i bilen igen, og vi lige kommer tilbage på hotellet, og er det ikke rimelig fucking dope? Hotellet? Det er... Jeg kunne godt knippe dig derind. Men det vil være bøsset, og jeg er ikke bøsset. I nat, hvad? Ja, okay. Og de sidder stadig og streamer fra mig selv, og det er egentlig bare pænt. Cool. Jeg ved sgu ikke lige, hvad der er så blog, men det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Hvis der er noget fedt, så finder vi ud af det. Sig lige til bloggen, at du er live nu. Jeg er live nu. Det er lige op til bloggen. Jeg er live nu. Det er mine folks, det der. Nå, hvad så? Jeg hedder Jackstyle. 11 år. Køber Supreme-tøj for sig seje ud. Så er det som, nu er Jackstyle nået til det punkt, at han går live på sin Twitch-kanal. Jeg står lige foran noget lys her, fordi det her kamera, det er godt nok lidt B-lowlight. Er vi enige? Vi er enige. Er vi enige, eller hvad? Vi er fucking enige. Ja. Er vi enige? Altså, det er lidt. Er du streamer? Laver det her? YouTubers? Spiller Minecraft, drikker du og sådan noget. Ja. Oh fuck! Man, der! Vi giver fucking ind i stolen. Jackstyle crashed on chair. Dansk. No clickbait. Was 20:30, klokken 8:30, og jeg koger lidt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Jeg trækker lige noget luft, jeg lige styrer min halvanden times tid. Så vi skal lige rundt og bare snakke med folk. Så det er hyggeligt nok. Jeg smider fucking meget, mand. Du skinner med i min fremtid. Yeah. Okay. Fuck, jeg er sådan en snemand. Prøv at se. Jeg tror, du er mere snemand end mig, faktisk. Og det der, det er bare Hamza. Så. Jeg har lige været op på scenen for at sidde og debattere lidt med Brian, Danish Gamer og Jens Forum, og det var faktisk sjovt. Men lige nu, så venter vi på, at Pjorn Gaming får set Husums video færdig, for jeg skal lige tjekke den, om den er sådan der er worth at opleve og sådan noget. Men vi skal til at streame, skal vi ikke? Ja, yeah, og boller i kaj. Skal du med? Så er det god, da. Så er det god. Det er jo Flirte, legenden der. Han er single. Jeg er single. Han mangler fisse. Hold da af dem, I gør os. Hold da af dem. Helst under 15 år. Helst. Nej, nyfødt. Så lad gå. Jo, masser af bloggen. Vi har lige afsluttet streamen for noget tid siden, og jeg var lige over at chill og sove og sådan noget. Nej, sove, hvad snakker jeg om? Jeg var lige over at chill, jeg har det fucking kog i, og det er faktisk dag 2 nu. Men jeg tænker lige, at vi slutter bloggen af. Jeg vil sige tak, fordi I så med, og jeg håber, I følger med i morgen. Videoen, dag 2. Det vil i hvert fald være fedt, hvis I gad det. Jeg tænker bare at slutte af her, fordi jeg har ikke mere at lave. Jeg tror bare, jeg skal chille lidt med folk, snakke lidt, og så jump i seng i morgen. Jeg vil sænke senere i aften. I kan godt høre kåre for meget. Vi ses. Hej. Det er synd for ham. Hold lidt duft, drenge. Ja, han er så. Ja, der er ikke vi klogs op her. Nu skal vi faktisk lukke vores ting. Det skal han faktisk. Det er ikke festival i nu. Luk røven. Shhh. Jeg skal lige vise folk min værelse. I skal lige se mit værelse. Hvor fuck er det ikke noget? Nå, to sikker. Smart. Au, for satan. Så. Okay, jeg var lige i gang med at vise jer værelse, men så er mit memory card, det er blevet fuld. Jeg ved ikke hvordan, men det er nok fordi jeg optager 4K. Men prøv at se her. Jeg har badeværelsesdagen, og så har jeg den her dobbeltseng, som man lige kan lave double trouble i. Ej, men i hvert fald, vi ses i morgen og sådan noget. Jeg skal lige fikse mit SD-kort, for det er jo bare fuldt, så fuld af lort. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er optaget at tænke på det.